Hvis jeg skulle give de studerende på religionsvidenskab eller på hvilket som helst andet studie et godt råd i dag, så ville det være at prøve at se ud over sin faglighed og bruge noget energi på at være i nogle arbejdssammenhænge eller i noget frivilligt arbejde, som ikke er direkte relateret til en studie, for at prøve at se livet og arbejdslivet i et lidt andet perspektiv end det, man har, når man er dybt involveret på sit studie. Fordi det tror jeg virkelig kan bidrage med noget til, at det bliver en lettere overgang til arbejdslivet. Og så vil jeg også gerne give det råd, at man skal ikke være for fin til at tage et hvilket som helst job. Det skal nok få en videre til det næste. Man lærer noget, det kan jeg også sige med usvigelig sikkerhed. Man lærer noget i hver eneste job, man er i. Lærer man noget om sig selv, og man lærer noget om andre mennesker. Og finde ud af, at man kan ting, man ikke troede, man kunne. Og det er jo helt uvurderligt.